Hej og velkommen tilbage til episode 4 af min Sky Factory 3 serie. Sidste episode fik vi lavet en masse cobblestone, og det skal vi så lave om til jern, fordi som sagt, jeg vil gerne lave en cobblestone generator. Den her. Og det er dagens mission. Og der skal vi bruge noget cobblestone. Det er nemt nok, vi skal bruge glas. Det er også nemt nok. Men vi skal bruge en bucket med lava og en bucket med water. Det vil sige, at vi skal bruge 6 stykker jern og så en mobfarm på at lave den her lava her. Så hvis vi lige starter med, jeg har de her to stabler cobble, det vil jeg gerne lave om til gravel. Så placerer vi lige hele lortet her. Det går sådan relativt hurtigt. Relativt ish. Sådan der, så tager vi den her også. Og så spam klikker vi bare fuldstændig uhæmmet på min højklik her. Lige pas på, at jeg falder ud af kanten. Der er en tendens til at gøre. Jeg har kommet hegn de fleste steder, men ikke alle steder. Sådan der. Så har jeg lavet en stonehammer, den burde lige præcis kunne klare dem alle sammen. Hvor meget det ud, hvis der er 16, der burde være 16 her også. Sådan der, yes. Og så går vi ind i vores fine civilrum herinde. Og så håber vi for, at vi bliver det 24 stykker jern. Satser på i hvert fald. For så har vi lige præcis de to spande nemlig. Spanden får vi heldigvis igen. Sådan lidt, jeg ser, at det er blevet sat. Der er mere herovre også, der er flint også. Vi får lige præcis 25, så det er perfekt. Det er lige, vi skal bruge. Ja, så den får vi lige lavet. Og inden jeg lige får lavet det her, så vil jeg gerne tage 1, 2, 3 af de her cobblestone her og lige lave om til en juicer. Fordi jeg render rundt og har madproblemer hele tiden. Det er pænt irriterende. Det næste, vi skal bygge, det er en mobfarm, fordi vi skal bruge, for at kunne lave lava, skal bruge en crucible. Og det får man fra bone og fra, hvad hedder det, dust. Så vi får også lige lavet en uendelig vandkilde. Vi har fået lavet min mobfarm her over et andet sted. Og så andet, ja, der er ikke grund til, at I ser mig bygge den, der har jeg lavet en milliard gange før. Så jeg får lige bygget mobfarmen. Se, og vender tilbage lige om lidt, lige så snart jeg har lavet juiceren, fordi den skal jeg altså have. Den er altså rigtig god her. Det var forkert. Sådan der. Så jeg gør sådan her, og sådan her. Åh, yes, det var rart. Ordentlig mad. Yes. Det er det simpelthen min egen... Min kiste med de ting her, og det ryster det op. Så jeg har fået bygget mobfarmen, så vender jeg tilbage. Hej hej. Sådan der. Jeg tænker, nu har vi en mobfarm. Jeg tror, jeg kommer til at lave en tak for høj, men det går nok. Det er lige meget, det er lige meget. Lad os gå og lave nogle våben, så vi har nogle våben at dræbe mobs med. Der burde lige præcis have cobblestone nok til at kunne lave et sværd. I ser, hvor meget vi har tilbage her. Der er 4, og okay, vi har en helt stak pebbles her, så det skulle ikke være noget problem. Sådan der, og så går vi ind, og så siger vi, det er... Her, panda, du kan se, vi skal have et svær. Vi skal have et guard. Så håber jeg, kan lave sværet af cobblestone. Det kan jeg. Vi laver 2. Og laver den her af 3. Og garden laver vi også af 3. Skal vi se, hvad er forskel på den her? Den er bedre, den her. Sådan her. Jeg skal det med, behøver ikke gå ud af den her. Jeg kan bare sige sådan her. Væk med dig. Sådan der, så laver vi 2 svær. Grunden til, at jeg har 2 svær, det er, at jeg har hørt noget om, hvis man prøver den her op i sin sekundære hånd. Hvor den er der. Kan man dræbe. 2 på en gang nemlig. Så jeg kan se, der er nogle mobs allerede. Og lige se, om vi kan få nogle bones. Så har vi fået 9 ben i hvert fald. Det er nok til at kunne lave en røvfuld... Hvad hedder det? Hvad er det, det hedder? Kan I hjælpe mig? Clay hedder det. Yes. Så lad os lige lave en... Jeg har lige fået de her
jern her færdig, så gør vi sådan her. Så er vi der. Så tager vi lige de her to stykker vand her, og så laver vi en uendelighedsvandkilde herover. Den lige omkring her. Så en sikkert fin. Så gør vi lige sådan. Vi laver nemlig siderne af barrels, for det skal vi lige bruge, når vi skærer noget om. Hvad det hedder, man skal lave dust. Som så hedder. Ja, det må jeg nok det der. Det hedder ikke dust, det hedder. Klæ hedder det. Ej, kæft for det går godt, mand. Jeg kunne lige lave en til. Nå, for at få gerne sove. Det må lige blive senere. Det er det her server, hvor alle kan joine, hvis man har doneret til mine servers. Det er den, jeg spiller på. Det er min officielle Skyfish 3 server. Sådan der, så tager vi lige den der. Sådan der, sådan der. Og så hælder vi vand i der. Vi hælder vand i der. Sådan der. Og her gør det. Sådan der. Jeg skal faktisk ikke bruge så meget. Jeg har en hammer på mig, der hejer, og vi har cobblestone her. Nu siger vi 1, 2, 3. Det burde være nok lige til at starte med i hvert fald. Nu går det om til gravel. Det er om til dust, som er sand og ikke dust. Men det har vi set mange gange før det her jo. Så har vi den her også. Jeg tror lige den røg ud af kanten, mand. Hold op, det har været skidt. Så der er tre stykker, og så smadrer vi lige det en gang til. Sådan der. Så går vi herover, og så tager vi 1, 2, 3. 7 stykker. Sådan der, så får vi en crucible. Sådan der, bum, ind i oven med dig. Der. Åh. Så skal vi bruge noget vand. Vi skal faktisk lige bruge et stykke sand nu. Vi skal bruge noget glas til vores cobblestone-generator nemlig. Sådan der. Laver vi dig om os. Og så finder vi et godt sted, hvor vi kan sætte en torch. Det sætter vi lige her. Der. Så en torch ovenpå. Så dig ovenpå her. Kan jeg gøre sådan her? Det kan jeg. Og så smider vi. Det var den i gang, så går vi lige over til vores sandhavn, så lige her mad for os, den kan jeg se. Der. Sådan der, og så har vi det hele, vi har sådan her, sådan her. Det lige inden vi går i gang med, os lige gøre klar til, at vi kan lave vores kopstøvret. Vi vil gerne have den ned i en drawer nemlig. Sådan der. Bum. Og så er den sådan her, den er sådan her. Så har vi vand, den har vi der, og det her der. Og så er laven lige om lidt. Nu ser jeg det, jeg kommer tilbage, når laven er blevet færdig her, så jeg siger lige om lidt. Så har vi fået en masse lava. Sådan der. Og så kan vi lave vores cobblestone generator. Sådan her, derind. Der, og så får vi en kopstumgenerat, så får vi spanden tilbage, og så sætter vi den herover lige der, sådan der, og så den kører ikke så hurtigt, så jeg får en der, to, tre, så det er ikke den hurtigste ting i hele verden, men den skal bare stå og hygge sig, og så generere en masse af andre kopstum. Jeg vil så sætte en hopper herunder, så til kopstum kører direkte hernede og ind i den her chest her, og så kan jeg stå her bare og gå amok med andre smadre sten, så kan vi få om til gravel, og så når vi får masser af flint, så kan vi opgradere til næste tier af mesh. For eksempel hvis vi siger mesh, der flint stiff mesh, og hvis vi kigger på den her gravel, så får vi kul, og vi får lapisuli, og næste tier det er iron stift, og vi bruger den, så har vi jo chance for at få diamanter. Så med næste episode, der skal vi have opgraderet den her, og vi skal lave et smeltery, så vi kan få fordoblet vores ores. Det var det for den episode. Vi ses. Hej.